Nej. De tynde vil meget gerne have former sådan. Altså, tror jeg, hvis man er sådan en pind, så vil man gerne have former. Det vil jeg ikke sige, det kommer an på, sådan, hvad man selv synes om sin form. Nej. Dem ser nogle på internettet, som er rigtig tynde, og så synes, at det er pænt. Tænker lidt på mobning. Altså, jeg tror nok, det er fordi, at der er mange blade modeller og sådan noget, hvor de er meget tynde. Så er de for store, så de hele tiden er tabe sig. De tænker meget på, hvad andre folk synes. Ja. De får at vide, at andre de er fede, og så tror de på det. Og derved bliver nervøse og prøver ikke at spise så meget for at blive tyndere. Det der med, at der er jo sådan en helt bestemt krop, man gerne vil se sådan ud, altså, fordi man har så mange medier og sådan noget, ja. Kendte og sådan noget. Sådan nogle forventninger til, hvordan man gerne vil se ud. Modeller, de der forbilleder, så tror de, at sådan skal de også være. Der er jo sådan helt Og ja, vi har det. big time. Ja, har det. Ja. 24/7. Hele tiden. Tumblr, Twitter. Ja. Ja. Kom dig. Nej, det gør jeg ikke. Eller? Altså, jeg vil gerne have det, det er der ikke nogen løgn med. Altså, der er mange, der synes, det er flot, at vi gerne have det, men på den anden side, det er måske ikke så sundt at have. Men man kan jo have det på forskellige måder. Det kan jo, altså det der er pænt. Det der, det er jo pænt. Nej. Ja. Ja. Ej, hendes ben er måske lidt tynde, ikke? Ej, det ved jeg Det ikke. ved jeg ikke. Hvad synes I? Det er flot. Ja. Det er pænt. Det synes jeg. Men måske Men jeg kunne aldrig finde på at sulte mig selv for at få det. Nej. Nej, det kunne jeg da ikke, men det er pænt nok. Ja. Altså, jeg vil jo synes, det er pænt, men jeg har ikke selv lyst. Nej, jeg har heller ikke lyst. Altså, Det er jeg synes okay. Det er ikke grimt. Men det er sådan lidt voldsomt. Så, altså, det er selv voldblot. Altså, hun er meget tynd, men jeg synes, det er så. Hun er alt for tynd lår. Det synes jeg ikke. Der er ingen tynde. Synes du Det er det? måske lige lidt for tyndt, det der. Det er det der med, at man sulter sig selv. Eller sådan. Nej, du kan ikke træne dig til at få det, fordi man skal sulte sig selv, fordi hvis du træner, så bliver de muskler herinde store, og så kan du ikke få mellemrum. Nej. Nej. Ikke. Jo. Nej. Okay. Nej. Det kender jeg godt. Ja. Nej. Jo. 75.000. Seriøst? 5.000 måske. 3. 10.000. 6.000. Så vi skal på 32. Altså, jeg synes, det er pænt. Altså, man skal ikke se... Jeg synes, det er pænt, hvis man ser naturligt ud. Altså, Ja, føler sig det- tilpas i. Ja, og så former. Man skal bare være tilfreds med den sådan. Personligt. Jeg synes, at Jennifer Lawrence. Shakira, tror jeg. Det er Shakira. Katy Perry. Fordi hun er ikke for tynd, Nej, hun er ikke for tyk, hun er sådan mega store kasser. Ja. Det er han er. Okay. Hun er ikke for slank, hun er ikke for tyk. Nej. Hun er lige